Halløjs alle sammen, vi er i gang med det her Game Devi Tycoon spil, som jeg snakkede om i min tidlige video med noget YouTube Tycoon. Velkommen til The Game. Yes, vi skal lige starte her. Company name. Det skal hedde Vint Games. Og player, det skal selvfølgelig være Vint. Vint. Og hvilket hår skal vi have her? Og så skal vi lige en sådan rigtig nørd der. Continue. Ja, det vil vi gerne. The problem of new game. The problem of you can decide what kind of... ja, okay. Jamen, game 1. Det skal være... Snake. Pick topic. Den der. Pick genre, det skal være adventure. Pick platform. Pena. Eller hvad? Next. Start the problem. Yes, så kører vi. Så er vi i gang med at lave et dejligt spil her. Jamen, det har jeg læst. Hvorfor sagde jeg ja til at... Okay. Snake Engine, det skal faktisk være rigtig meget gameplay. Det skal faktisk også være sådan være, det skal sådan være fint nok. Der skal være lidt historie med i. Okay. Så kan vi se hvor meget research og så videre. Jeg har 2 box indtil videre, 3 box. Ja, hold nu kæft. Vi skal bare videre. Okay. Level design, det skal faktisk være rigtig fint. Den der dialogue show. Vi kører den sådan. Bare for at se, hvor godt det bliver, eller hvor godt det kommer til at gå. Ja, det klør lidt her bag i. Ja, vi skal arbejde videre. Kom så. Sådan der. World design. Vi skal have, hvad hedder det, grafik, den skal faktisk helt i vejret. Og sound, ja. World design, den tager vi der. Sådan der. Det kører vi på det der. Og skal vi have rettet alle boksene bagefter. Kom så, du skal lige have, yep, boks, vi skal have alle boks væk der, sådan der, finish! Ding! New topic, new combo, engine, gameplay, story questline, dialogues, det går hurtigt op ad her, ja, vi trykker, release game! Achievement unlocked. Greater game with a good... Nice. Hvad får Snake? 5. Og... 5. Og hvad... Quick but good. Game hero. Ja, yeah, ja. Yeah. Og 5. Have seen better. Close. Okay. Vi har lige udgivet noget nyt. Ja. Research. Nå, det er research points. Okay. Se, så sælger Snake derop. Okay, den sælger faktisk... den sælger faktisk godt nok. 21 fans. Deploy, eller lave et nyt spil. Den skal hedde M-A-R-I-O Mario. Det skal være noget, det skal være noget, noget sport, skal det ikke det? Eller hvad? Sport. En genre, det skal jo være noget RPG noget. Noget
Hvilken platform? Okay, vi prøver PC. Næste. Det skal være 2D-grafik. Det skal det. Åh, det klør så meget på min ryg lige nu. Hvad fanden har jeg lavet? Åh, ja. Åh. Gameplay, den skal faktisk være rigtig. Se, sådan der. Sådan der, og engine, den skal jeg have lidt. Er det ikke sådan, at vi gør det? Jo. Det er sådan, vi gør det. Prøv at se, vi sælger jo faktisk godt nok på Snake. Vi tjener penge på Snake. Ej, okay, nu skal jeg sidde og lade være med at klø. Nu skal jeg sidde og lade være med at klø. Dialoger, den skal faktisk være fin. Dialogerne der, tror jeg. Jeg sidder bare og gætter her. Level design, jo, den er fin nok. Ja. Hører vi den på. TK units allerede på Snake. Nice. Dunk. Yep. World design fully top. Fordi det skal være fedt, når du sidder. For eksempel World of Warcraft, det er jo et RPG-spil, tænker jeg. Det er sådan, vi gør det. Fans 3, vi er oppe på 64 fans. Det er da hyggeligt, sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det der spil. Vi skal lige halve boksene væk der. Gluk, gluk, gluk. Kan research lidt mere i det. Vi skal lige have design op på... Okay, nice. Kom så. Vi skal lige have lidt op. Kom nu. Kan du ikke finde lidt mere? Nå. Hvis du ikke kan det, så gør vi sådan der. Ny rekord, new combo, level, duk, yes, det er godt. Godt med dig. Release game. Cost profit, okay, 47. Game reviews has come in. Okay, bare... Så du er dårlig, ja. Ah, 5. Har vi sin bedre? Ja. Mæh. Kommer ikke til at sælge for en skid, det her. Okay. Godt så. Research. Det er den der, vi skal åbne. Det er plovlig af, eller lav et spil. Mor er sur. Spil. Dungeon, det var faktisk ret godt. Strategi, platform, PC, næste. Det er det, vi gør. Det skal være 2D-grafik. Det skal ikke være tekstbaseret. Så skal vi se her. Den gameplay, det skal være sådan, ja. Sådan der. Hvorfor ikke? Ja. Sådan der. Du kluk, kluk, kluk. Nå, Mario, den sælger da ikke for godt. Kan man sige, at den ikke sælger for godt, Mario, fordi at den bliver ved med at falde nedad. Vi tager den der ned, og vi tager sådan der, og sådan der. Er det ikke sådan, sådan vi gør? Jo, det tror jeg. Vi har ikke fundet nogen boks endnu. Det er jo dejligt. Ja, og med det samme jeg siger det, så kommer der bare sådan noget. Altså, hvad fuck skal der ske for mig? Dinky King. Wow. Nå ja. Okay. Der er gået meget teknologi i den der design, kom der. Kan vi finish det? Nej, ved du hvad? Vi trykker finish.
en ny rekord på begge to. Nej, hvor dejligt. Klik, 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 klik. Release game. Mangler vi to research points. Og hvad kostede Mario at lave? Tabte jeg på den, mand. Wow. Hvad siger du her? Det er høje tal, det kan vi godt lide. Very good. Det kan vi godt lide, det der. Det kan vi rigtig godt lide. 9. One of the... Jeg er god til det her med at lave spil. Good game, good game. Kan vi nå en 10'er? Very enjoyable. Wow. Dejligt. Vi skal kunne lave vores egen engine. Mor er sur. Okay. Sådan noget med... Find contract work. Ja. Det er bare i orden. Den tager vi. Kom så. Det kan du godt nå. Kom så. Det kan du godt nå. Ja da. Ja, vi er lige glade med, at der kom det tæer på her. Sådan der. Så tjente vi da lige nogle hurtige penge der. Men vi mangler stadig et research point for at kunne gøre det. Vi skal have fundet sådan en nem en igen der. Den accepterer vi. Kom så, det kan du godt. Det kan jeg godt. Selvom jeg lå til design. Kom så, ja. Kom så. Se hvor det går. Okay. Thank you. Bare i orden. Det var slet. Tak fordi at... Wow. Nu går det godt. Så kan vi research i den der start research. Hæft hvor dejligt, så kan vi lave vores egen spillemaskine, eller vores egen engine hedder det. Custom engine, tror jeg det var, vi kom på. Ja. Game of the market. Wow. Mor er sur. Den solgte rigtig meget. Mor er sur. Wow. Nice. Fuck, hvor nice. Woohoo. Okay. Hvad skal den hedde? Den skal hedde, ja, den hedder bare etteren. 90k? Jo, hvorfor ikke? Ja, kom så. Klik. Yep, kom nu. Det kan ikke tage så lang tid om at klø dig selv i håret, mand. Fint, så blev der udgivet noget til noget Nintendo noget. Det er jo de helt gamle spilkonsoller, vi sidder og kigger på nu. Så det er jo hyggeligt. Jo, okay, godt. The Problem New Game. Pick Engine. Nummer 1 der. Games, det skal hedde... Far er sur nu. Topic. Alternativ historie, genre, civilization, platform, det er stadigvæk den der næste. Sådan der. Det var det, jeg lavede der jo. Far er sur, ikke? Og der skal engine, den skal faktisk fungere, sådan line of stories, yes. Sådan der, den kører vi den der, den gør vi sgu. Og nu har vi heller ikke særlig mange penge tilbage. Nu skal vi passe på med, hvad vi bruger alle penge på. Nå, hvad siger vi så strategi her? Jo, det ser nogenlunde ud. Skal det ikke det? Jo. Eller nej, ikke strategi. Civilization for satan. Jo, se den der. Og sådan der, tror jeg, vi gør den. Jo, jeg sidder med en hjemmeside ved siden af, så jeg snyder net. Det er derfor, jeg kigger over på den anden skærm hele tiden. Undskyld. Men jeg vil gerne have, det går godt. Og ja, så er det bare med at kigge på de rigtige hele tiden. Det er derfor, at man lige sådan skal... Hvad hedder det? Kigge
lidt frem og tilbage. Sådan der. Og nu skal vi lige have de der boks væk der. Kluk, kluk, kluk. Klik, klik, klik. Kan vi få mere op? Kan vi det? Sådan der. 10-10. Det er noget af det bedste, man kan få 10-10. Jeg ved godt, det kan nævrig bort. Level up, nice, please game. New research, okay. Research. Vi tager live, så kan vi lave Sims. Sims i 2D til at starte med. Er det ikke det, vi gør? Bare sur nu. De kan godt lide den. Det kan de også. Får vi 6 hele vejen ned? Nej, vi får en 5'er der. Quick but good. Sådan kan 6 nogle gange være quick but good. Sådan der. Så er du færdig med min search der. Yes. Create new game. Sims i 2D. Pick topic. Life. Genre. Det skal fandme være action. Platform. PC. Engine 1 for satan. Ja. Hvorfor koster det hver gang, når jeg har lavet Indien? Nå ja. Vi skal have den sådan her, Far sur nu, sales. Det er typisk far sur hele tiden. Level design og nej, fanden er det, jeg kigger på? Det står faktisk, som det skal. Dejligt. Og hvis I så her er, den kører. Ej, vi skal lige have lidt af boks væk. Mere gider jeg ikke sælge, ellers hedder det. Sådan er finish. New record. Woohoo. Level up. Nice. Release. Ej ja. Nu skal vi se, hvad review er på den. Og så have seen better. Nå, okay. Bæh. Jamen, på den korte note, så tror jeg, jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med på det her Game Dev Tycoon, hvor jeg prøver på at lave min egen spil, som går helt helvedes til, kan jeg se. Men sådan er det jo. Mine damer og herrer, piger og drenge, hvis I kan lide det her og gerne vil se mere, så husk at smide et like og skrive i kommentaren, hvad I gerne vil prøve at se mig prøve på at lave af spil. Det kunne egentlig være sjovt at se, hvad I gerne vil se fra min side. Det kunne være rigtig sjovt. Så jeg kommer lige til at trykke. Det er bare mig. Så mine damer og herrer, piger og drenge, tusind tak til jeg kan ikke snakke. Det er mig. Tusind tak, fordi I har set med. Vindekå siger, moin.